En bedste veninde er den bedste person i verden. Jeg kunne ikke leve uden dig. I lige måde, Flamingo. Pagt for livet. Intet vil nogensinde skille os ad. Men hvordan bliver man rigtige BFFs? Penny og Camilla vil fortælle jer alt det, I behøver at vide. Fortæl mig alt om det. Det første, I skal huske, er altid at være der for hinanden. Vi gør det sammen, eller slet ikke, husker du? En bedste veninde ved altid, hvad I skal gøre i en krisesituation. Og en rigtig BFF vil altid bakke dig op. Efter 2 mundfulde bliver de fleste dårlige af Candy Floss. Du skal ikke høre på hende. For I er altid stærkest sammen. Jeg vil ikke stå og se på, imens du skaber problemer for mig og mine venner. Det gælder også mig. Du bør altid have tillid til, at din BFF giver de bedste råd. Hvad synes du? Har jeg noget i ansigtet? For hun ved altid, hvad hun skal sige. Du skal ikke være nervøs. Du kan det her. Det er også så vigtigt, at bedste veninder altid holder på hinandens hemmeligheder. Ingen må finde ud af, at du er Bakias datter. Ja, selvfølgelig. Tom, kan I se, det er din mor? Okay, det er en hemmelighed, der er svær at holde på. Men det allervigtigste er, at I aldrig nogensinde lader en dreng komme imellem jer. Sebastian, stop det. Jeg vil opgive alt for vores venskab. Selv Sebastian. Men når drengen er så dejlig, kan selv det stærkeste venskab blive udfordret. Hvordan kunne du gøre det mod mig? Du kan ikke bare slukke for mange års venskab. Nå ikke? Vent og se. Men med hårdt arbejde. Men jeg opgiver ikke vores venskab. Så lidt. Jeg er bare så ked af det. Det var en kæmpe fejltagelse. Finder rigtige BFFs altid sammen igen. Lad en pagt, som er vigtigere end noget andet, Penny. Ja, jeg ved det. Bedste venner for evigt. Jeg er så ked af, at jeg glemte det. Hiv fat i din BFF og se mere til Penny og Camilla i Penny på Mars på Disney Channel. Intet vil nogensinde kunne skille os ad. Det var fantastisk! Du kan samle vennerne igen til endnu flere fantastiske serier på Disney Channel.